Fordi min søn, han har en PlayStation. Jeg har aldrig rigtig spillet på den, men jeg tænkte, det der, det vil jeg gøre. Er I så nogen, der spiller PlayStation? Nej. Ja. Nej. Nej, men tak, fordi du spurgte. nogen af jer slet ikke? Hallo? Ja. Hvis vi... okay, fedt nok. Hvad for nogen spil spiller I? FIFA. en, der siger FIFA, resten er sådan et spil. Den bliver sjovere af, at man prøver at spille. Så jeg bruger kun min til Word. Så. Jeg kender ikke... Som sagt, jeg har ikke spillet, så jeg kender ikke rigtig nogen spil. Og når jeg så spurgt ud, så svarer folk alt muligt mærkeligt. Jeg har efterhånden fundet ud af, at FIFA og GTA, det er nogle spil og sådan noget. Der var et tidspunkt, hvor jeg spurgte ud, så er en pige, hun siger, Napnank! Jeg aner ikke, hvad det er. Det lyder ligesom Pac-Man. Det er det ikke. Så spørger jeg igen, hvad spiller du? Så siger hun igen, Napnank. Så er en pige heroverfra, der siger, oh yeah. Okay. Det skal jeg ikke spørge mere ind til. Men jeg tænkte, okay, ved du hvad? Så Jacob, så skal du også spille PlayStation. Du skal sætte dig ned og spille PlayStation. Men jeg skal ikke spille nogen af hans børnespil. Jeg skal spille rigtig mandespil. Ja. Så jeg går ned i computerbutikken og tænker, jeg skal have rigtig mandespil. Jeg går derned, jeg spørger ikke nogen om lov. Ja. Sådan. Boy power. Ja, ja. All the single boys, all the single boys, all the single boys, all the single boys, all the... Og da jeg så kommer ned i computerbutikken, der står de så, all the single boys. Og så går jeg op til ham bag disken, som jeg går ud fra, sådan alfa single boy. Og jeg er gået ned i en computerbutik, der hedder GameStop. Hvilket er skørt, for jeg tænkte mig at starte. Ja, okay. Så siger jeg til ham, jeg skal have rette mandespil. Så siger han, Call of Duty. Så siger jeg, kald det lige, hvad du vil. Hvad skal jeg spille? Og så siger han igen, Call of Duty. Og så sælger han mig et spil, der hedder Call of Duty. Ved I, hvad det er? Ja. What? Hvad for nogle løgner? For et halvt minut siden spurgte jeg, om I spiller PlayStation. Nej, ikke rigtigt. Nej, nej. Call of Duty? Ja, ja, hele tiden. Det gør vi, spiller vi hele tiden. Hvad for nogle løgner, mand? Nå, okay. Snot publikum. Okay, men han forhjerter sig de to af jer herinde, som åbenbart... Call of Duty er simpelthen et skydespil, og jeg sidder og tænker, ja, jeg skal have et skydespil, jeg skal skyde mennesker. Må man skyde folk i Little? Det må man ikke. Man kan ikke. Det er ikke sådan, at ha! Og så, jeg kommer hjem, og så tænker jeg, nu skal jeg sandelig sidde og skyde det der spil der. Og så tænker jeg, og så går jeg i gang, og så finder jeg ud af, det er mega svært. Jeg, der har prøvet det, vil vide, det er mega svært. Det starter allerede, når du får controlleren i hænderne. Fordi der er sådan to joysticks på, og det ene joystick styrer, hvilken retning du kigger, og det andet styrer, hvilken retning du går. Det er åndssvagt svært. Det er virkelig svært. Og du får sådan et automatvåben i hænderne, som du bare starter sådan. Og du kan ikke ramme noget som helst, og du rammer en masse loft, og du rammer ret meget gulv. Og så er spillet er bygget op sådan, at for ligesom at finde ud af, hey, hvor god en Call of Duty er du i virkeligheden, så er der sådan en træningsbane, man skal igennem, hvor der er sådan en aggressiv sergeant, der står og råber sådan nogle seje ting til dig på engelsk, sådan noget, yeah, recruit, you, go, yeah, yo, go. Seje ting, forestil jer det, det er ikke så god til engelsk, men... Forestil jer seje ting, han råber, ikke? Og så kommer man ned, og så kommer der sådan nogle papskiver op, som man skal skyde. Og der kommer to skiver op, og jeg starter bare det gevær der. Reload. Og da jeg så endelig får ramt de der to skiver, så ham sergeanten, så siger han, yeah, recruit, and then a grenade through the window. Og jeg tager sådan en lysgranat, kaster den lige ind i væggen, det kommer tilbage i hovedet, bare... Render bare rundt, kan slet ikke ramme noget som helst. Da jeg så endelig kommer fumlende igennem den der træningsbane, så kommer ud på den anden side, så ham til sjanten, så siger han, yeah, det var ikke så godt. Så siger han, nej, jeg var med derinde, så jeg er rimelig enig i din vurdering. Jeg synes heller ikke, det var til UG og stjerne. Skal vi se at komme videre? Så får man ikke lov at gå videre. Så får man ikke lov at gå videre, før man har gennemført træningsbanen. Så tænker jeg, skal vi være enige om, det er mig, der lige har givet 300 kroner for spillet? Kan vi aftale, at jeg bestemmer, hvornår vi går videre i spillet? Hvad? Så får man ikke lov at gå videre, før man har gennemført træningsbanen. De tog mig 7 forsøg at komme igennem en åndssvag træningsbanen, mand. 7 forsøg, før ham sergeanten, han endelig siger, yeah, your level is beginner. Okay.
Og så kommer man videre i det der spil. Og så, for jer der ikke ved, hvordan at Call of Duty er bygget op, så er det sådan, at du er på sådan et, du er på sådan et sejt elitesoldatshold med sådan nogle Navy Seals-agtige noget, hvor vi er fire, og hvor, ja, hvor du så er den ene af dem, ja? Og de tre andre er styret af computeren, ja? Som helt åbenlyst har prøvet at spille spillet før. Det er simpelthen så tydeligt, når man går i gang med det. Hov, det har I prøvet før, hva' eller hvad, drenge? Så sker, fordi den første bane er sådan en, hvor du skal indtage en båd, og vi kommer flyvende i sådan en helikopter, og vi sidder klar alle fire, og sergeanten står heroppe, han siger seje ting, sådan noget. Alpha Team, go! Og jeg så tænker, er jeg Alpha Team? Du er special team. Okay, hvad? Så, og så bliver, der nemlig sagt, Alpha Team, go! Og så de andre tre, så hopper de bare ud af helikopteren, sådan hop, hop, hop! Og så lander de ned på den der båd, og så sidder de bare der og venter på, at deres residerede fjerde mand, han stadig står oppe i helikopteren. Halløj! Ja, pas på dernede, nu kommer jeg røbet. Hop, hop! Hov, ja, det var i vandet, det må jeg undskylde, drenge. Jeg prøver lige igen. Hop, hop! Nå, ja, stadig i vandet, det må jeg undskylde. Tredje gang er lykkens gang. Hop, hop! Nå, stadig i vandet. Ja, det må jeg godt have rødt. Fjerde gang. Så endelig fjerde gang rammer jeg ned, lander på den der båd, og så de andre tre, så løber de bare. Hu, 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 og de er mega gode. De løber i sådan nogle formationer, og de gemmer sig bag nogle tønder, og de skyder en masse fjender og sådan noget. Jeg har stadig ikke lært, hvordan man sætter sig ned, så jeg kommer også gående helt oprejst. Og sådan. Helt dårligt, og de andre tre, de er mega gode, altså. De er simpelthen så hurtige, og de løber rundt, og så lige pludselig, så er jeg væk, og kan ikke finde dem. Jeg farer vild over i den anden ende af den her båd, og kan ikke rigtig finde dem. Og så, for jeg der ikke ved, hvordan sådan et sejt Navy Seals-agtigt team fungerer, så fungerer det sådan, at hvis tre af jer kommer frem til fjenden, og du mangler din retarderede fjerde mand, fordi han er faret vild over i den anden ende, så sætter de sig lige ned, og så venter de. Så sidder de bare og venter. In position. In position. Og fjenden venter også bare. Kommer I flere, eller hvad? Ja, han burde være lige på trapperen, så hvis du... Sidder de bare og venter. Og jeg render rundt over i den anden ende af båden, og jeg har sådan en hørebøf på, så jeg kan godt høre det der. In position, in position, in position. Jeg tror sådan set også, at jeg er in position, faktisk. Det er bare en lille smule anden position, end jeg er. Så. Og så er jeg faret vild, og jeg kan godt høre, at de sidder bare derovre og venter, og tænker, så god var du ikke blevet på den der træningsbane. Måske du lige kunne øve dig lidt, så jeg render rundt og skyder sådan nogle tønder, sådan rik. Og så på et tidspunkt, så finder jeg sådan en medipack, som er sådan nogen, man spiser for ligesom at få lidt mere liv. I sidder måske og tænker, hvis du ikke har været nærheden af fjenden, hvordan så kommer ned i liv? Det er fordi, jeg fandt ud af, at på trekant, der skifter du til granatkaster. Hvilket på mange måder er dårligt for rekrut Svendsen, han lige pludselig fundet af. Hold da kæft, bang! Så jeg har skudt to granater mere eller mindre direkte ned i mine egne fødder. Og det er altså ikke, hvad jeg kan holde til jer. Altså, jeg er på halv liv og tænker, det er måske meget godt lige at få fat i sådan en medipack. Så jeg står og hopper efter sådan en medipack. Så jeg stadig bare kan høre det der, in position, in position, in position. Vent nu lige lidt, in position. Jeg står og hopper efter det. Det må se så dårligt ud. Også fordi fjender, vi er i gang med at angribe, som er på båden. Altså, de har jo set den der helikopter komme flyvende, og så har været sådan en, okay, drenge, så er det nu. Nu er det nu, det er det, vi har trænet til. Nu kommer de. Nu. Han hopper der i vandet, ham der. Han fik et forsøg til. Nu er han oppe på. Nu, okay, nu lander de på båd. Nu, han løber den forkerte vej, jo. Han løber der. Han løber. Du skal følge med dine kammerater. De var her i sidste uge. Du skal bare følge med dem. De kender vejen. Følg med dem. Du vil lave. Hvad laver han nu? Nu står han og skyder granater lige ned i sin egen. Det er da pis farligt. Hvad tror han er? Jaja Hassan, eller hvad? Hvad er det for noget? Hvad laver han? Torben, jeg tror, han har fundet din madpakke. Og da jeg endelig kommer frem til de andre, det må også se dårligt ud. Det ligner sådan en lidt tyk hjemmeværnsmand, der bare har fundet en feltration. Drenge, ved I, der ligger snacks derovre?
Og hele spillet er helt modsat af, hvordan det fungerer, når jeg er i IKEA sammen med min kone. Fordi der fungerer det helt omvendt. Der er det mig. Jeg kommer ind, så gennemfører jeg banen mega hurtigt. Og så står jeg op ved kassen. In position! In position! In position!